Hej, mit navn er Roman Hovorka. Jeg er udvikleren af MyLife CAM-APS FX Hybrid Closed Loop algoritmen. I dag vil vi informere om, hvordan systemet lærer. Algoritmen indeholder 3 måder af læring, som den anvender til at beregne mængden af insulin, der skal leveres for at styre blodsukkerniveauet. Den første måde, MyLife CAM-APS FX lærer på, er omkring det overordnede insulinbehov. Denne læring omhandler det gennemsnitlige insulinbehov i en 24-timers periode. Algoritmen opdateres en gang dagligt omkring midnat. Læringen sker ved at analysere, hvor meget insulin der var behov for den foregående dag, og hvordan blodsukkerniveauet reagerede på insulinen. Al opnået læring fra den foregående dag er vigtig, men de seneste dage er vigtigere end dagene længere tilbage. Dette kaldes eksponentiel glemsel, hvor dagene længere tilbage i tiden er glemt, og algoritmen fortsætter med at lære hver dag. Dette gør det muligt for MyLife CAM-APS FX hurtigt at tilpasse sig ændringer i det samlede insulinbehov. Den anden måde at lære på er relateret til, hvad der sker i løbet af dagens 24 timer. Dagen inddeles i en times perioder, og efter hver time er passeret, vil systemet evaluere sin læring for den dag. Hvis personen i den forgangne periode har haft brug for mere eller mindre insulin end normalt, vil MyLife CAM-APS FX justere sin læring og tilføre insulin lidt anderledes baseret på denne feedback. Dette gør det muligt for algoritmen at imødekomme daglige eller i løbet af dagen forskelle i insulinbehov. Den tredje måde at lære på er relateret til blodsukkerniveauerne efter måltidet. For eksempel når nogen bruger bolusguiden til at indtaste kulhydrater og tilføre en måltidsbolus. MyLife CAM-APS FX vil gennemgå, om insulinmængden var passende, ved at overvåge, hvad der sker med blodsukkerniveauet efter måltidet. Den vil herefter justere sin vurdering af blodsukkerniveauet udseendet i forhold til kulhydratindholdet i det pågældende måltid. Baseret på denne analyse vil den de efterfølgende dage, hvis nogen konstant giver for lidt insulin til måltider. For eksempel når deres insulin til kulhydratforhold er for højt, eller de undervurderer deres kulhydratindtag. Så vil MyLife CAM-APS FX begynde at tilføre mere insulin efter et måltid, fordi den ved, at for det måltid på dette tidspunkt på dagen, får personen for lille en bolus, og den vil forsøge at kompensere for dette. Det samme er gældende, hvis nogen konstant tager for meget insulin til et måltid. Femininum X, hvis deres insulin til kulhydratforhold er for lavt, eller de overvurderer deres kulhydratindtag. Så vil MyLife CAM-APS FX lære, at den skal give mindre eller endda holde op med at levere insulin efter et måltid for at prøve at forhindre et lavt blodsukkerniveau. Det er vigtigt at huske på, at selvom insulintilførslen stoppes efter måltidet, forhindrer det måske ikke hypoglykæmi, hvis mængden af indgivet insulinet er for stor. Du kan gennemgå insulin til kulhydratforholdet samt kulhydrattælling på forskellige tidspunkter af dagen og for forskellige måltidsstørrelser. Ved at se MyLife CAM-APS FX, om der afgives mere insulin eller stoppes for tilførsel efter måltiderne. Når du starter op med MyLife CAM-APS FX, tager algoritmen mellem 1 til 3 uger om at lære mønstrene i din daglige rutine. Dette vil afhænge af den enkeltes omstændigheder. Nogle mennesker har en mere regelmæssig hverdag end andre. MyLife CAM-APS FX har 2 funktioner kaldet Boost og Ease Off. Boost kan anvendes på tidspunkter, hvor man har brug for mere insulin end vanligt. Som når du er syg, har smerter, er stresset eller der har været fejl ved infusionssættet. Ease Off kan anvendes, når der er behov for mindre insulin end normalt. Som når du træner eller efter at have drukket alkohol. Når man anvender Boost eller Ease Off, bliver læringen lidt mere kompliceret, da disse enkeltstående tilfælde ikke er en del af ens hverdag. Det er derfor vigtigt at anvende disse funktioner, når der er behov herfor, men ikke overbruge dem. Hvis der er behov for brug af Boost eller Ease Off regelmæssigt for at prøve at regulere blodsukkerniveauet, bør man gennemgå MyLife CAM-APS FX indstillingerne sammen med ens diabetesbehandler. Når man opsummerer, vil den daglige og postmåltidslæring ske hele tiden. Algoritmen vil aldrig stoppe med lære. Hver dag bidrager til at forme MyLife CAM-APS FX's insulintilførsel.
you